Så er vi klar til affyr. Vi gør lige lidt ekstra vildt og sætter den her under raketten. Vi tilpasser den, så den bliver ekstra fin. Sådan. Vi putter proppen i flasken. Vender vi på hovedet, bare roligt. Vi får ikke noget vand på jer. Vi har en pumpe, kompressor. Vi bruger, sætter vi kompressoren fast her. Ind op. Klar til at fyre sted. Nu kommer så luft op i vores lille raket. Så skruer også en tryk op i den. Og den fyrer af. Ja, det er meget nemt at lave det hjemme. Wow, raketten går ikke i stykker. Jeg lavede en træpumpe og satte den ekstra på fast. Yep, folkens, den landede herhenne et sted. Den lander lige her. Der kommer røg ud af den, fordi det er sådan en kraftig tryk. Fed at lave derhjemme. Prøv det.